Hallo alle sammen, og i dag skal vi se på et hjemmelavet Lego-gevær, så lad os se på de nuværende detaljer. Først og fremmest magasin. Ekstra patroner til den. Ladegreb. Uheldigvis kan jeg ikke vise det. Konstruktionen har gjort det umuligt for mig at vise det. Så har vi sigtet, opadsiddende, og vi kan da se elastikken siddende i enden faktisk. Hovedskålene hjælper her med at sigte bedre med flettekornet, sigtekorn, og inden vi putter det på, kan du faktisk sigte med selve riflen. Og så kan vi putte sigtekornet på. Og så kan vi faktisk også gøre meget lidt sammen. Der er mange andre konstruktioner, vi kan putte på. Vi har for eksempel bagnet. Lægger den på. Meget let. Sådan her. Tag den her. Og klikker på. Tag den af. På nøjagtig samme måde. Og flammeskjuler. Flammeskjuler gør sådan, at det er ikke muligt at se selve flammen, når den affyrer om natten, så man kan skyde om natten. Den er også god til at forhindre riflen i at få løbet til at sprælle op under affyringen, hvis den skyder med for høj kaliber. Lyddæmper. Lige en enkelt varm lyddæmper, men det er det faktisk. Og så de største værker, mest følsomme. Et gevær holder geværet fuldstændig præcis, perfekt og uden problemer. Så ja, det er faktisk meget effektivt. Og ellers så er det meget skrøbeligt, at jeg er nødt til at tage det af. Så too bad for jer. Ja, og vi har faktisk også en anden en. Det er den her. Så, og den er meget effektiv, fordi det er en holder. Så kan jeg holde geværet meget mere lettere. Simpelthen gør det meget lettere at holde det. Vi kan bare lade den blive på. Hvad vi bruger for. Og sidst men ikke mindst kan vi ændre selve geværets udseende. Sådan her. Simpelt og nemt. Yep, sådan. Præcis sådan. Tag den ene af. Du kan se, den er vi to af. Den er vi taget på. Den her, og så henter vi lige den anden. På. Putter. Stikker på. Og så simpelthen er riflen ændret hele sit forstykke. Og den her er desuden faktisk ikke en ladestok, som man kunne have taget ud og simpelthen brugt hernede. Så ja, og hvis vi nu gør sådan, at vi simpelthen tager alt, hvad vi kan putte på en gang, kan I simpelthen få at se, hvordan riflen vil se ud. Bare blot. Jeg gør alt det her på en gang.
ruller en riffel med det hele på. Eller som man kan sige på burger, en wrap-up med det hele.